Så er vi ellers kommet over til det mest berømte område her på Bali. Og det er Kuta, som vi ser herude i baggrunden. Kuta Beach, den ligger kun 5-10 minutter fra Bali Lufthavn. Og man kan faktisk se en flyver lige i øjeblikket, der er ved at lande ude i baggrunden. Og som I kan se her på formiddagen, klokken den er kun 9, så er der masser af aktiviteter, masser af mennesker her på stranden allerede. Og Kuta er jo specielt kendt for sine surfere. Og hvis man kigger lidt ud i bølgerne derude, der vil man kunne se, at der allerede ligger en masse og venter på de gode bølger. Og så ellers ligger og surfer. Og ellers så er der masser af andre muligheder også. Man kan ligge og slikke sol. Masser af solsenge, som I kan se. Der er massage. Man kan lege i bølgerne. Og ellers bare have en god dag på stranden. Og Kuta, det er faktisk tre strande, der er blevet til et stort område. Og det er sådan, at man har først heroppe bagved os, der har vi Kuta. Jeg står selv her i Legian. Og så har man ellers, nu kan jeg prøve at filme her ude i baggrunden, altså efter Legian, der har man så Seminyak. Og det er altså 3 mindre byer, som i dag er blevet til et område. Kuta, Legian og Seminyak. Og Kuta, det er som sagt det, som er det mest kendte. Kuta strand har jo udover sine surfer, så har det et fantastisk aftenliv også. Der er masser af gode restauranter, seafood, international mad. Der er mange af stederne, som har live musik om aftenen, og der er også en del gode små popper og barer, hvor man kan gå ud og få sig en god drinks eller en kold øl. Og det er jo Bitang øllen, som er den øl, man drikker hernede på Bali. Masser af gode shoppingmuligheder er der også her i Kuta-området. På selve strandvejen inde i Kuta, der ligger der et stort shoppingcenter. Og så har man lidt et andet sted også, som ligger nær lufthavnen, altså oppe i den sydlige ende, hvor man også kan komme ud og shoppe. Og det er både kopivarer og de forskellige kunstværker, de her på Bali laver, men det er også en masse modeforretninger, som man altså har mulighed for at besøge her. Og selve området her er altså ideelt, og man vil på diverse udflugter. Havnen den er cirka 30 minutter væk, hvis man vil ud og snorkle en dag på en snorkeltur. Op til hovedstaden Depensar, der har vi også en god halv time. Og skal man op i bjergene, jamen, så ligger det ikke meget længere end 1,5 time, 2 timer herfra, så står man op ved Batur-vulkanen, op i 1200-1300 meters højde, og det er altså noget køligere, end det er her på stranden.